I en verden med stigende indbyggertal og et stigende energiforbrug, hvilke energikilder skal vi satse på at værne miljøet og mindske CO2-udslippet? Mennesket har brugt biomasseenergi siden de første hulemænd lavede bål for at holde varme. Biomasse er organisk, hvilket betyder, at det er fremstillet af materialer, som kommer fra levende organismer. Derunder planter og dyr, som kan forarbejdes til brændstof og varme. Det mest almindelige biomasse, som anvendes til energi, er træ, planter og affald. Biomasse indeholder energi, som kommer fra solen. Planter optager solens energi igennem fotosyntesen og konverterer kuldioxid og vand, næringsstoffer, altså kulhydrater. Energien fra disse organismer kan transformeres til brugbar energi, både direkte og indirekte. Biomasse er et kulstofrigt brændstof, som tager kulstof ud af atmosfæren, mens det gror og returnerer den samme mængde tilbage, som det tidligere har brændt. Ved hjælp af en bæredygtig basis biomasse bliver det erstattet med ny groning, når det er høst. Dette opretholder et lukket kulstofskredsløb uden nettostigning i atmosfærens kulstofdioxidniveauer, som bidrager til den globale opvarmning og klimaændringer. Ved hjælp af træ og træprodukter til erstatning for fossile brændstoffer betyder, at bæredygtige styrede skovområder kan give et bidrag til klimaændringerne. Hvis man putter biogassen i store tanke og lader den rådne op, kan man få biogas i stedet. Biogas består af 2/3 metan og 1/3 carbondioxid. Biogas er en stabil, vedvarende energikilde, der kan laves af gylde og rådne biomassematerialer. Den kemiske energi i biogassen bruges i kraftvarmeværker. Det producerer så elektrisk og varmeenergi til vores huse. Det giver os eksempelvis strøm og fjernvarme. Men er der ikke nogen ulemper ved biomasse? Det korte svar er ja, det er der. Dyrkning af energiafgrøder på landbrugsarealerne frem for fødevarer kan føre til højere fødevarepriser. Biomasse er som udgangspunkt CO2-neutral, men biomasse kræver energi at anvende og udleder CO2 i forbindelse med dyrkning, håndtering, transport og konvertering til energiprodukt. Vi skal bruge mere biomasse fremover, da det ikke skader ozonlaget, men stadigvæk skaber masser af energi.